Jo, alle sammen på MUX. Det er mig, TMP, igen. I dag så vil jeg gerne lave en ny debat, hvor at jeg gerne vil filosofere og snakke med jer omkring, hvad der egentlig sker, hvis man tager et ubevægeligt objekt mod en ustoppelig objekt, eller med en ustoppelig kraft for eksempel, som skal støde ind i en ubevægelig objekt. Hvad vil der ske der? Det kan I så lægge ned skrive ned i kommentarsektionen eller ned på, eller ind på MUX's side. Der kommer længe ned i beskrivelsen i hvert fald. Og den mening jeg har omkring det, det er at jeg gerne eller at det der sker, det er at de begge to de bukker under den store pres. Eller måske så er det den fortsætter i en uendelighed, hvor at den ustoppelige kraft, han bare bliver ved med at gå ind igen, prøver at ligesom, støde ind i den der ubevægelige objekt der, og det bliver bare ved i uendelighed. Ellers så er det, at de begge to bukker under på en eller anden måde. Jeg ved ikke helt, hvordan man skulle forestille sig at gøre det, men sådan forestiller jeg mig i hvert fald. Der kommer ikke til at ske et eller andet sort hul. Jeg tror ikke, der kommer en form for... Hvad skal man kalde det? Jeg tror ikke, der kommer en form for sort hul, eller der... Universet eksploderer, eller tidskontinuumet, den bliver bare ødelagt, eller noget i den stil. Det tror jeg ikke, der sker. Jeg tror bare, at den ligesom fortsætter med at... Eller hvad hedder, når jeg siger den, så snakker jeg om den ustoppelige kraft, den fortsætter hele tiden igennem. Eller den fortsætter ikke hele tiden igennem, men den prøver at fortsætte igennem den der, men det kan den ikke. Så står man i en situation der, hvor den kører i uendelighed. Og hvis det overhovedet fandtes, sådan noget i den stil der, så vil det ende med, at man kunne skabe en uendelig energi. På en eller anden måde. Men ja, det var en hurtig debat. Skriv det ned i kommentarerne, og så ses vi til næste gang. Peace!